småstressende, og man har nogle ting, man skal nå, og det duer ikke, man bare tager det stille og roligt. Det går meget godt. Jeg må indrømme, jeg synes faktisk, det går overraskende godt. Nu er man i gang, og nu er nerverne ved at lægge sig. Det er virkelig presset. Vi har ikke særlig meget tid til rigtig mange ting. Det er en stor oplevelse. Det er hårdt arbejde, men jeg synes, det er mega, mega fedt at være med. Det betyder meget. Rigtig meget. Også fordi jeg er fjerde lærling fra firmaet, der skal med, så ligesom at tage stafetten videre og vise, at der sker ting og sager derude. Det er en oplevelse, man er ikke vant til, at der kommer så mange og kigger. Det er en god måde at kunne promovere sit fag og håbe på, at der bliver flere, der bliver interesseret i det. Jeg var også med sidste år. Vi gav en hel masse rutine, erfaring, og man tænker mere selvstændig. Det er bare en fed opgave, fed fornemmelse og fed følelse.